bund. Ja, det er lidt farligt at fiske sådan der. Der ligger meget lort derude. Det er også den eneste grund til, at der ligger garn her. Nej, jeg siger, det er den eneste grund til, at der ligger garn. Der ligger ikke nogen garn her, det er fordi, der ligger så meget på bunden. Efterladenskaber fra havnen af der. Højle ferie, man. Vi har vandt her til at lige holde det for gik op og tage af sådan noget. Jeg plejer at skære simpelthen hele munden op på dem, altså. Skære munden op, eller sådan? Ja, sådan her. Åh oh, ja, okay. Ja, så åbner den så op der. Ja. Sådan til at komme til, ikke? Jo, helt sikkert. Så, men det kræver, at man har en tank, for der står man, der skærer sig lige pludselig og sådan noget, ikke? Jo, men jeg havde den med ud sidste. Hvorfor jeg har glemt den? Ja, ellers så få købt dig en ordentlig kniv. Ja, den skal. Eller også, så skal den i hvert fald slives i hvert fald. Ja, er du færdig med tanken, eller hvad? Skal du ikke bruge mere, eller? Nej, det tænker jeg egentlig ikke. Så har de enkeltkrog, der sidder bagpå her. Ja. Og jeg er jo lidt rusten, men sådan er det. Ja. Så trækker jeg en jig ud over det her. Så spænder med den på, ikke? Ja. Hvor er det, kan du godt se her? Det er sgu da meget smart. Fisker du helt lige ned under bunden der, ikke? Ja. Slipper du for at stå sådan der, og det skal nok gå efter den, det kan jeg godt sige til Torsten. Okay. De er hurtigere, man regner med. Ja, når det så er en enkelt krog, så får du ikke så meget nej. Ord på hele tiden. Nej, lige præcis, der. Ikke? Se det der, ikke? Hvordan det er for at sætte på sådan en enkelt krog der. Stenen der. Kom op der. Ja, ja. Den er sgu da pænt nok. Pas på stenen. Bare løft den op af. Det er da roligt. Kom. Store fanger, mand. Kan du se, det virker? Det var da helt sindssygt. Det er sgu da den... Nå, nu må du også hjem til din kæreste. Ja, og ved du hvad, jeg var lige ved ikke at tage afsted til sådan. Arh, det er sgu ikke rigtigt. Hold nu kæft, mand. Løft den op. Lige tager fat i gælden der, sådan her. Tag fat i gælden der. Ja, endnu nu. Ja. Ja, så bare lige løft den op der. Lige står og hold den. Wow, tag vand. Det er fair nok. Ja. Bare lige løft den op. Ja, lad holde den, så du har lyst til. Yes, mand. Sådan. Fedt. fedt. Det er også meget nede, så jeg prøver lige det her, og det virker også. Ja. Jamen, det virker pisse godt. Det virker. Tænkte, sidste kast, det skulle være hjemme. Ja. Men, prøv at se. Jeg har nemlig sådan en lille pose, du ved mig lidt, der til lige at sætte på, ikke, når der er, ikke? Ja, der er stadig fint nok. Den er der. Yes. Altså her. Så lige fat ved øjnene. Skær ned her. Skær du lige
lige over der, fordi du kan mærke, at du rammer du benet der. Ja. Skyller man lige lidt. Så trækker du den baglæns. Så er der en masse kød der, som vi trækker af. Blod, der sidder der i gang. Der sidder noget blod i gang. Det er ret så man lige ved. Det er absolut gode ting at have en spand. Jeg har altid sådan en spand med ud, når jeg fisker med sådan en snor i der. Det er simpelthen 10 gange nemmere, når man lige... Det kan være, at jeg lige skal gøre det på den der, så. Ja, ikke? Og så du kan se, du rammer du lige den der knogle, der sidder der. Ja. Så trækker du bare sådan. Perfekt. Lækker, mand. Tillykke med det. Ja, det er da... Så er der sgu noget ved det, ikke? Selv er det noget, man ikke har prøvet at fange før. Ja, ja. Så er det one fish. Flot one fish. Så kom lige hurtigst med her. Slap lige af. Slap lige af.